Hej Lundgrens, og også jer andre, som ser med. Er der nogen af jer, der tør at stole på en advokat, der er korrupt? Fordi hvis I tør det, så kan jeg godt anbefale Lundgrens advokater. Jeg har selv haft dem, og jeg antog dem til at fremlægge en sag mod Jyske Bank. Og de skulle fremlægge blandt andet et bilag. Nummer 1, det er falsk. Det er aldrig indgået. Lundgrens går hen og fremlægger, at det er indgået. Men det sker selvfølgeligvis efter, at Jyske Bank har ansat Lundgrens advokater. Og derfor siger jeg, at Lundgrens advokater, I er dybt korrupte. I har taget imod bestikkelse. Den bestikkelse, som Jyske Bank har tilbudt jer i form af returkommission. Og jeg havde Dan Terkelsen som advokat. Han er partner derinde. Han skal ikke sige, at han ikke vidste, at Jyske Bank kom efterfølgende og tilbød Lundgrens arbejde for Jyske Bank. Det er simpelthen noget svineri, det her. Og hvis jeg ikke gør noget, hvem skal så gøre noget? Advokatnævnet ved højesteretsdommer Kurt Rasmussen, han har valgt at dække over Lundgrens advokater. Jeg synes, det er en skandale. Det er en skandale også for retssikkerhed. Men Dan Terkelsen, den 16. november 2021, det er altså ikke ret lang tid, så bliver du indkaldt, og du skal møde i retten, og der skal du forklare, hvad jeg har bedt dig fremlægge. Og så skal vi lige pege på processkrift nummer 2 og pege på, hvad du har fremlagt. Du ved godt, at du har fremlagt det modsatte af, hvad jeg sagde. Og du ved også godt, at Lundgrens har taget imod bestikkelse for at ændre den her påstand. Men I kan bare komme. Mit navn er Carsten Storbjerg, og jeg har 22 22 77 13. I kommer bare. Jeg er faktisk ligeglad. Her højesteretsdommer Kurt Rasmussen, du kan også komme. Du støtter jo Lundgrens. Og Lundgrens, Dan Terkelsen, han er voldgiftsdommer. Så igen, advokatsamfundet står også bag Dan Terkelsen. Og det er Dan Terkelsen, jeg synes, der skal aflevere sin bestand med det samme. Men vi ses til november. Der skal vi i retten, og så kan vi tale om det her. Hey, ha' det godt. God weekend. Hej med jer.